Hej og velkommen til Hvidovre Svømmeklub. Det her er odderen Otto, og han glæder sig til at svømme med dig. Vi svømmer 3 forskellige steder. Langhøjskolens svømmehal, Avedøre svømmehal og Frihedens svømmehal. I Frihedens svømmehal får du et adgangskort på din første dag. Det skal du bruge til at komme ind i omklædningen. Er du over 7 år, skal du bruge dit eget køns omklædningsrum. Kom 15 minutter før, så er du klar til at bade og starte til tiden. Alle skal vaske sig med sæbe, både før svømning og efter toiletbesøg. Du må ikke bruge mobilen eller tage billeder i hverken svømmehallen eller i omklædningen. Og husk, ingen sko i badeområdet eller i svømmehallen. Du må først gå ind i hallen, når der er en træner til stede, og tidligst 5 minutter før dit hold begynder. Lyt godt efter trænerne. Det er vigtigt at være stille, når de taler. Forældre skal blive uden for svømmehallen, med mindre andet er aftalt. Du må kun tage vand med i svømmehallen, ikke mad. Fortæl os, hvis dit barn har særlige behov. Vi vil meget gerne hjælpe. Er du syg, så skal du blive hjemme. Vi prøver at undgå aflysninger, men det kan ske. Der gives ikke erstatning. Har du spørgsmål, så skriv til Karina eller Sofie. De er her for at hjælpe. Vi glæder os til at se dig i Hvidovre Svømmeklub.